Essay om rigets rødne fællesskaber. Af Kirsten Birgit Sjøtskreds Mit navn er Kirsten Birgit, og jeg er 68 år ung. Jeg så forleden ved et tilfælde Jeppe Kofods foldede ansigt tone frem på min sølvcomputer. Et ansigt så blegt og furet, og det ligner noget, der pisket frem i en Margrethe Skål med en Flødeskums Flødeskumsansigtet pladerede med sædvanlige politikere i for, at nu udskriver Ansigtets Ministerium en sa konkurrence blandt unge mennesker. Og nu er jeg ganske givet ikke i Jeppe Kofods målgruppe, ej heller når det gælder SA's, men jeg gør et forsøg. Alligevel. SA'erne skulle nemlig omhandle Rigsfællesskabet og udenrigspolitik. Og opdraget var så behæftet med vrøvl og bare at min hjerne automatisk slukker fra. Det er jo den arbejdsskade. Jeg kan ikke høre på mere lort nu det er mit privilegium som 68-årig. Jeg på Kofod jeg vil gerne have unge mennesker til at være rigsfællesskabs Og vil gerne høre, hvad de unge mennesker tænker om denne dødsejler, der er rundt regnet et langt sugerør, der går fra Nordatlanten direkte ned i den danske statskasse, og for hvilken vi er bytte for subsidiering i milliardklassen for anløbs- og fortøjringsret til kongeskibet Dannebro, når den årlige sejler nordpå, og majestaten tager en perleblad rundt om halsen. Alt sammen, mens den gigantiske strategiske betydning, øerne faktisk har, bliver østlet væk udenrigs- og apatisk folketing. Som den israelske udenrigsminister under Ben John Abba Eban sagde om palæstinenserne, they never miss an opportunity to miss an opportunity. Ja, sådan kan det også siges om danskernes udnyttelse af den smule rigsfællesskab, der faktisk er tilbage. Så meget for den retoriske prøvelse af rigsfællesskabstanken i SA-form. Det er der ikke mere at sige om. Jeg siger, lad separatistbevægelsen på Grønland få frit løb. Så kan de bolde deres egen børn lige så tosset, de vil. Og i bytte, så kunne de passende give agtindsigt i, om finansministeren nogensinde har været sigtet for noget deroppe. Det kunne da være interessant at vide. Ikke at jeg har hørt noget. Men det kunne da lige passe, at der lå en set der, der var blevet dysset ned. Nå. Nej, jeg synes, at det kunne være langt mere interessant, at i stedet for at tale om rigsfællesskaber, så taler om rigets rødne fællesskaber. Dem, der dækker over amoralitet blandt fællesskabets medlemmer. Hvad med at tale lidt om det? Ja. Sofie Lindes genstartede MeToo-debatten af hjem. På den ene side med en idiotisk betragtning om ligeløn. For Sofie Linde tjener ikke lige så meget som Blackman, fordi hun ikke er lige så meget ved at få brandet x faktor Uagtet hendes evner som tv-fært. Lad os for eksempel antage, at den avis herhjemme skulle ansætte mig som klomskribent ja, så skal jeg jo også have ti gange så meget i løn som for eksempel Jarl Kortua. Ikke fordi jeg er ti gange dygtigere end Jarl, det er kun derfor i hvert fald, men fordi jeg er ti gange større aktiv for avisen og hiver ti gange så mange læsere ind i butikken. Det er samme årsag, at Sofie Linde tjener tre gange så meget som sin mand, der også er tv-vært. Nå, men det var en digression. Denne gang blev MeToo genstartet i den pillerødende mediebranche, der efterhånden er så behæftet med ulækre offentlige hemmeligheder, og hvis den svække kunne tale, så ville de brække sig. Det er kærkommen for kvinder, uanset hvilken bølge af feminisme de surfer på, er at stå frem og fortælle, hvad chefer overordnede kolleger eller tv nogen har sagt til dem af uhyreligheder, uanset om de har sagt det til en 18-årig eller en 68-årig, eller hvem der er en stor tv-kanon, eller hvem der ikke er. Hvis der er noget, der ikke tåler dansk lys, så er det nok, fordi det er forkert. Og det burde alle kunne navigere i. Det har for længe været et rådent fællesskab i mediebranchen, og good riddance, siger jeg, når det nu som et gammelt gulvtæppe bliver revet ud og smidt i småt brandbart sammen med alt det utøj, der har siddet i fibrene og sig alt for mange år. Good riddance, siger også altså de fleste andre Altså bortset fra nogle enkelte gamle medieronkultorer, der åbenbart er født uden moralsk kompas og sveder ved udsigten til at skulle begå sig socialt uden carte blanche og straffrihed for greb på skambitet og komplimenter til erhvervspraktikanternes spirende kavaliergange. Til det har jeg bare at sige, hvis du er så socialt handicappet, og du er ude af stand til at vurdere ordentlig opførsel, så gør venligst ligesom de nære og introverte. Gør os alt andre den tjeneste at blive hjemme. Men denne udmærkede anledning til selvrensagelse møder også mange gratister, der som en sugemale på en valhej, tomler med på den korrekte stemning, dog uden at løse billet. For når Mette Frederiksen støtter op om denne Me 2,0 i mediebranchen, hvor et 12 år gammelt eksempel hives frem i lyset, ja, hvordan i alverden kan hun så få det til at harmonere med, at hun selv med åbne øjne har udpeget et 12 år gammelt eksempel til en ministertabrot. En mand, hvis moralske kompas i den grad har bevist, at det ikke har kunnet vise vej. For nok var pigen lige blevet 15, og det er med i mand. Han var faktisk på Esbjerg Højskole som oplægsholder, og hun var elev. Han var med i den socialdemokratiske inderkreds. Hun var sur. Det er, sure. Dette er en skærpende omstændighed. og i lovgivningen. Ikke kun i moralen. Nok er sagt på rygtebørsen om den aften, og jeg er ikke en, der løber med alve venner. Det ved I alle, der kender mig. Men der tegner sig altså et billede af en liderlig 34-årig og en ulykkelig 15-årig. Og ikke mindst et meget, meget velsmurt maskineri af mørklækkere i den socialdemokratiske vennekreds, som Mette Frederiksen er leder for. Og som dengang, og nu, rydder op i lortesager og uddeler hold kæftbold så hurtigere end NKVD-chefen, beder jeg. Tænk en gang at føle sig berettiget til at sende folk hjem til den ulykkelige piges forældre, for lige at fortælle dem, hvor skabet skal stå dette det rigets rødneste fællesskab, repræsenterer lige præcis de indgroede, nedgroede strukturer fortielser, og fortielser og vendetjenester, hyggeleri og magtfuldkommenhed, som MeToo ifølge denne anden bølge søger at gøre op med. Så med det har jeg det mindste den respekt og hold dig fra at suge på lappen af den gode sag, som du med dine handlinger gang på gang beviser, at du alt andet end støtter. Fire år i Europaparlamentet, det er sgu ikke nok. Jeg opfordrer den dengang 15-årige til at stå frem og fortælle sin historie. Den her søster skal nok bakke dig op. The times, they are a changing. Og så er der jo ingenting i den sag om borgmester Simon Akersen. Og kan vi så komme videre?